have decided to film a little bit today. Okay. Yes. Loving it. Lige for at vise alle de elskede mennesker derhjemme, hvad vi går og laver på sådan en tilfældig tirsdag her i Spanien. God idé. Så er jeg bare sådan, jeg er bare ekstra. Fuldstændig. You're always extra, mister. Thank you, sir. Men klokken den er lidt over 9. Efter en dejlig morgen med yoga og solopgang og alt muligt godt, så er dagen ved at starte. Vi er her i Galicia, hedder regionen. Et fint sted, vi lige har fundet for natten her. Tre toiletter lige derovre. Og så er vi ellers bare ved at lave lidt grød her. Og det er sgu en simpel proces. Koge noget vand i sådan en dejlig jetboil. Gryn. Lots of fruit. Hell yeah. Så er der lidt honning og noget peanut butter og noget hjemmelavet mysli. Og så er vi ellers godt tilfredse her fra morgenstunden. Alrighty. We'll check in later. Så blev klokken 10:15. Nu har vi spist noget lækker morgenmad. Og så, mens vores våddragter lige hænger her og lige tørrer lidt, bliver dejligt varme til dagen i vandet, så kan man jo lige sætte sig hernede ved vandet og læse lidt i den her formidable bog, som min elskede Albert han gav mig med til rejsen her. Take another video, man. It's the blog. For the blog. Lefty. I left it here exactly. Alright, now we're rolling, looking for some waves, listening to a great tape, som min elskede Sejr han gav mig. What a fucking tape. Sharing a little cigarette. Ooh, for me? For you, mister. You. Vi når det. Det kan vi godt. Ja, det bakker lige lidt. Det er fordi kopiloten han er kommet til at sidde og filme i stedet. Så jeg tror at vi tjekker ind igen, når vi er nede i vandet. Zips. Så blev klokken lidt over 1. Status er, at vi er nede ved den her dejlige strand. Bølgerne er ikke kæmpe store i dag, men det bryder rimelig konsekvent, så jeg har lige været ude og spise en helvedes masse lort i en time. Prøvet at kæmpe mig ud, men det er ikke lykkedes endnu. Så ja, jeg ligger lige her på stranden. Prøver at komme mig lidt og samle nyt mod til at komme derud. Det skal nok lykkes. Det tænker jeg. Så forhåbentlig stempler jeg ind igen. Lige om snart, når jeg sidder ude på den anden side. Until then. Adios. Så blev klokken 2 i det spanske. Alright. Og så er der simpelthen lige frokostpause. Så sidder jeg lige her. Får sådan noget god rugbrød fra Lidl. Første rugbrød i en måned. Mm. Det er okay, fordi man ikke har fået rugbrød en måned. Så smager det faktisk fint. Så ja, bølgerne var sgu ikke helt, hvad de har været. Så vi tager lige en lille pause her, spiller lidt kort, spiser lidt rugbrød, og så giver vi det forsøg mere om lidt. Health to the air. Health to the air. Health to the air. Så vil vi høre noget mere laid back. Alrighty, arrivederci. Så sker der det. De går lige her. Så der er en fucking hugorm! En hugorm! Så vi vidste heller ikke, hvad vi skulle have spise i aften. Jimmy han har ikke lige skudt noget med hans harpun. Så vi skal have lidt Baby hugorm. baby hugorm. Grillet. Really?
Så blev klokken 6:30. Vi har fundet os et rimelig herligt sted her. Så er vi bare lige ved at lave lidt mad. Vi skal have noget couscous og så noget shakshuka, der står herinde. I vores lille køkken står det bare og hygger. Jamie han fik desværre ikke lige skudt nogen fisk i dag med hans harpun. Og vi valgte heller ikke at spise slange. Så det er menuen. Og nu skal vi lige ned og have os en lille smøg og en lille øl. Og lige se det sidste sol. Beautiful view. Og som sagt, så er vi i Nordspanien. Galicia hedder provinsen. I dag har været en dejlig solskinsdag, som I nok kan se på det hele. Men så kommer der en god slot regn her de næste par dage. Så vi flytter lidt med ideen om at sige fuck Portugal. Og så bare få direkte til Marokko. Ned i Sahara-ørkenen, hvor der er alt varmt og lækkert. Så det må I se i næste afsnit af bloggen, hvor vi så ender henne. Until then, arrivederci. Så blev klokken 8:30. Solen er gået ned. Og nu skal vi lige sidde her i vores lille sofa. Og lige ryge sådan en god smøg. Og lige tygge lidt på dagen, tygge lidt på morgendagen. Og så er der sgu egentlig ikke så meget andet at sige end kys og kram til alle jer derhjemme. We'll catch you in the next one. Arrivederci. Arrivederci.